Mængden af anstrengelse og hvor høj en gennemsnitspuls du har haft på din træning, har faktisk ikke rigtig noget at sige i forhold til, hvor god en styrketræning du har lavet. Det har noget at sige i forhold til, hvor meget cardio du har lavet, men det har intet med styrketræning at gøre. Hvis du træner og laver 30 sekunders pause imellem dine sæt, det er uanset om du laver en anden øvelse, en anden muskelgruppe eller laver det fuldstændig samme, det vil teoretisk set alt sammen gå ind under kardiovaskulær træning. Det er lidt tilsvarende til at muge ud for din hest eller lave havearbejde. Det er ikke fordi det ikke er sundt, og det er ikke fordi det ikke er motion, men det er netop motion, ikke styrketræning. Og det kommer af, at når vi laver kortere pauser og laver arbejde i lang tid med ingen pause eller lille pause, så laver vi det, der hedder aerobt arbejde. Og aerobt arbejde er arbejde med ilt, altså hvor når du trækker vejret, så får du lige så meget ilt ind, eller mere ilt ind, end din krop rent faktisk bruger på at lave det, du er i gang med. Og det er faktisk fordi, vi bruger to forskellige energisystemer, når vi A laver styrketræning, eller B laver kardiovaskulær træning. Styrketræning er ikke bare at lave noget hårdt i lang tid. Styrketræning er at lave noget, der er så hårdt, at du ikke på nogen måder kan lave det i mere end måske 1-2 minutter. Det er det, der hedder anaerobt arbejde. Og det betyder også, at hvis du så skal lave styrketræning, så er du nødt til at være færdig restitueret, inden du går i gang med det næste sæt. Det vil sige 30 sekunders pause gør, at din styrketræning bliver til cardio. Når vi begynder på tung styrketræning, så benytter vi os blandt andet af noget, der hedder kreatinfosfat. Og det er en af grundene til, at de der første par gentagelser, de typisk føles rigtig, rigtig nemme. Og så efterfølgende, så kommer den her brændende fornemmelse ind i musklen, når du begynder at lave øvelserne til sidst, hvor benen måske ikke vil mere i en leg extension. Det er fordi, der kommer en mælkesyreophobning. Mælkesyreophobning, den tager altså afsted mellem 2 og 3 minutter for at komme ud af systemet. Anstrengelse har altså ikke noget at gøre med, hvor meget træningsstimuli du får. Så hvad for en pauselængde bør du så benytte dig af? Hvis du er i tvivl, så skal du i hvert fald holde længere pauser. Og generelt vil det sige, at hvis mindre vi laver crossfit, som er cardio, så er 30 sekunders pause aldrig det rigtige valg. Ved store øvelser vil jeg sige aldrig mindre end 2 minutter, hvis ikke også gerne sted mellem 3 og 5 minutter. Specielt hvis øvelserne har et stort teknisk krav, nu tænker jeg squat, bænk, dødløft, you name it, så er længere pauser typiske spørgsmål om bedre performance og en bedre teknisk udførsel. Når du kommer til lidt mindre øvelser, sådan noget som isolationsbevægelser, altså leg curl, leg extension, biceps, triceps, you name it, de her, hvor der kun er et enkelt led, der er inde og arbejde, så vil et sted mellem 1 og 2 minutter være sufficient i forhold til at få musklen fuldt oplagret med energi igen. Men hvis du føler, at du er træt, så er der ikke nogen pointe i at starte den næste sæt. Så en 3 minutters pause på en bicep curl er stadigvæk en ting. Og hvis du synes, din pause den er kedelig, og der sker for lidt, så er det formentlig fordi, at dit sæt det var ikke hårdt nok. Brug tiden på at notere, hvad du har lavet. Brug tiden på at recover. Og hvis du ikke føler, at du har brug for 3 minutters pause, så er det fordi, du ikke har presset citronen nok i dit arbejdssæt. Så når det kommer til sådan noget som styrketræning, så handler det altså ikke bare om at arbejde hårdt. Det handler om at løfte tungt. Og hvis det er fordi, man er begrænset på tid, så er det altså bedre at tage et sæt mindre, med nok pause imellem. Fordi sættene bliver tunge nok til, at vi kan sige, at det er styrketræning, end det er at skrue pausen ned til 30 sekunder, fordi du så også skal reducere belastningen, eller reducere, hvor mange gentagelser du får. Så husk på det næste gang, du er nede at træne, at hvis du føler, at pausen den er for længe, så er du formentlig efterladt lidt på gulvet i dit arbejdssæt. Tak fordi du fulgte med. Husk at like og subscribe, og så ses vi i den næste video.